Siden tidernes morgen har dødens terning været dødens vigtigste værktøj. Med den styres liv og død for alle mennesker på jorden. Når man siger navnet på et menneske og peger på det med terningen i hånden, sker hans vilje. Jeg har den nu. Jeg fik den. Er du sikker på, at du vil gøre det? Ja, vi skal have fat i dødens terning. Husk at genoplive mig efter præcis 2 minutter. Hvem er du? Hej, jeg hedder Markus. Jeg er en af Masses klassekammerater. Han har bedt mig om at hjælpe med at skaffe dødens terning. Vil du ikke være så gå? Jeg fik den. Stop! Kuffer, ej, er du klar over, hvor mange penge man kan tjene med den her? Der er andet penge her i livet. Fuck dig! Alt handler om penge. Hvis du ikke giver slip, så dræber jeg din søster. Maria Rosenqvist! Giv mig alle jeres penge og værdier, eller så fucking dræber jeg. Gud vil vi ej, din taber. Sascha Fransen. Hvad laver du? Giv mig alle jeres penge og værdier lige nu. Hvad er det der? Lok. Hun har også et armbånd, ikke? Tak, Anna Fransen. Ja, mægtigste mand i hele verden. Markus skal stoppe på en. Nej, Markus skal dø. Ja, men er det været min søster? Så det er meget godt. Maria Rosenqvist. Velkommen tilbage. Du gjorde det. Ja.